Karen Henriksen og Concord. Concord efter værdig morfar Morter, afledet af P. Jansen. Vi beder Samuel Pedersen og Sjambo om at holde klar. Så fik vi sandelig en fejlfri tur mere på banen. Den har vi ikke haft voldsomt mange af her i sektionsklassen, men altså ingen strafpoint til Karen Henriksen og Concord. Så er der i hvert fald der skabt basis for at grave pænt op i placeringerne. Lad os høre, hvad stilkarakteren bliver. Stilkarakteren blanding af kapacitets- og righedskarakter. En gang til, undskyld. 8,0 bliver det til Karen Henriksen Concord, dermed en foreløbig